Kære alle sammen, og jer der ikke kender mig, så hedder jeg Bent Hansen, og jeg er borgmester her i kommunen. Og to the Ukrainian friends here, I'm sorry to say, but this speech will be in Danish. But maybe you have learned some Danish already, I know. Mange tak for at jeg måtte være her i dag og være med til at markere årsdagen her for invasionen af Ukraine. Nu er det gået et år. Det havde vi jo ikke rigtig regnet med, vi havde i hvert fald håbet på noget andet. Og selvom invasionen i Ukraine nu ikke længere er en nyhed, så er det endnu mere vigtigt, at vi taler om den. For invasionen, det er jo en stor uretfærdighed. Uretfærdigheder, det skal ikke tiges ihjel. Det skal hives frem i lyset, og retfærdigheden skal ske fyldest. Og der er rigtig mange, der fortjener en retfærdig slutning på den her krig. Det gælder de faldne, det gælder de efterladte, og det gælder dem, der er flygtet. De fortjener vores fortsatte støtte og opbakning. Og de skal vide, at vi står sammen med jer. Og de skal vide, at vi også her i Danmark mener, at Putin er en krigsforbryder og skal trække sig ud af Ukraine og betale for de ødelæggelser, han har forårsaget med den russiske hær. Det seneste år det har været kendetegnet for mørket for det ukrainske folk. Men jeg håber og tror på, at det lysner, ligesom vinteren langsomt gør, når foråret melder sin tilbagekomst. Der har også været lyse øjeblikke og skæmte i krigens mørke. Et sådan et lyst øjeblik, det består blandt andet i det engagement, som Gribskovs borgere, frivillige og medarbejdere viste, da Rusland invaderede Ukraine. Folk stod klar til at tage imod flygtninge i deres eget hjem. Og ved fælles hjem fik vi meget hurtigt skabt gode forhold på det tidligere plejehjem, Toftebo i Esbønderup. Vi fik børnene i skole, vi fik dem i daginstitutioner, og flere foreninger fik startet idrætsaktiviteter op for ukrainerne på rekordtid. Blandt andet her i Vejby. Og da jeg i løbet af sommeren var på besøg på Toftebo, der mødte jeg efter omstændighederne. Jeg siger efter omstændighederne. Glade mennesker, og de var utroligt taknemmelige. Og det var en meget rørende dag, vil jeg gerne sige. Og den store indsats, det gør mig lidt stolt som borgmester. Og derfor vil jeg gerne denne dag også rette en stor tak. Og jeg vil gerne sige tak til alle her i Gribskov Kommune for jeres store fortsatte engagement, når det gælder at hjælpe det ukrainske folk. Og så vil jeg også sige tak til alle ukrainere her i Gribskov. For når jeg mødte jer, så har jeg oplevet en optimisme og en håbfuldhed, som jeg kun kan beundre. I har et særligt godt påmod, og I lader til at være kendetegnende for jeres folk. For når I står over for en fjendtlig stormagt, så bevarer I håbet og kæmper indad for jeres frihed. Derfor vil jeg slutte min tale med at sige, at jeg tror og håber på, at den ukrainske gejst i sidste ende overvinder en diktators tåbelighed. I dag har det ukrainske folk haft vores støtte i et år. Lad os håbe, der ikke behøver at gå endnu et år, før Ukraine er frit. Tak skal I have alle sammen.